Rikard, det er faktisk hundekoldt. Mm. Men hver eneste morgen, man kører forbi Mødingen, så damper det op af den. Og det er jo mere end en dag siden, at de sidste varme møg fra stallene er blevet læsset ud. Hvordan kan det være, at der er så meget damp? Jamen, det er jo en fantastisk proces, som foregår herinde i stakken af møg. Komposteringen kaldes det. I samme sekund, det bliver dynget op herude, så går der jo milliarder og millioner af bakterier i gang med at omdanne alle de her spændende næringsstoffer. Og flere af dem udvikler altså en hel del varme. Der er oven i købet nogen, som kan lide, at det er varmt. Termofile bakterier hedder det. Så inde midt i stakken her, der kan der godt komme helt op på en 75 grader. 75 grader, det er lige ved, man kan koge æg i det. Jamen, det er rigtig varmt derinde, så det er lige ved, man kan brænde fingrene, og det er rent faktisk med til at nedbryde de sygdomme, der måtte ligge her i møget. Så det er en udmærket ting, da vi sidenhen spreder det ud på marken. Jamen, hvis du nu stikker en meget lang arm ind midt i den der store mødingbunke, så får du faktisk en forbrænding. Jamen det vil man gøre. Altså langt inde i stakken er der jo de her 75 grader. Ude i kanten herude, der kan der godt være bare en 35 grader. Så, men alligevel nok til, at man kan brænde sig. Og de her bakterier, som lever ved de her meget høje temperaturer, som kan blive herinde, det er også dem, som er med til at omsætte stofferne, og så i øvrigt giver den her lugt af mødning, fordi de gasser, som de afgiver, når de gnasker sig igennem alt det her, det er de mødningslugte, vi har her i omgivelserne. Selvom det er koldt, så er der plusgrader i dag. Men det vil sige, at der er endnu mere damp, hvis det er minusgrader, ikke? Jo, altså det er klart, at omgivelsestemperaturerne, de viser jo, hvor meget der sker derinde. Og hvis det er meget koldt udenfor, jamen, så damper stakken rigtig meget. Men selvom sommeren, når temperaturen er høj, så står stakken her jo altså stadigvæk og har de der 70 grader inde i midten. Så der kan vi bare ikke se det, fordi så damper det ikke så meget. Nej, det er simpelthen almindelig fysik, når varme møder kulde, kommer der præcis, damp. Præcis, ja.